Mit navn er Sofie, og nu vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan jeg valgte mit tilvalg. Personligt er jeg ikke så god til at være ude i god tid, når det står til de her store beslutninger. Men som tilvalgsdagen nærmede sig, begyndte jeg at tænke lidt mere over, hvad jeg kunne tænke mig at vælge som tilvalg. Jeg tænkte meget over, at det at vælge tilvalg er et lidt afgørende valg, fordi når man først er blevet optaget på et tilvalg, så kan man ikke vælge det om igen. Så det blev jeg lidt lamslået over egentlig. Og i forbindelse med det, så dukkede der så en masse spørgsmål op, som jeg egentlig ikke rigtig havde lyst til at tage stilling til. Og det var spørgsmål om min fremtid, som hvordan vil jeg gerne have min faglige profil skal se ud? Hvad vil jeg gerne være? Og hvordan kommer det hele egentlig til at gå med mig? Men i forbindelse med tilvalgsvalget, så var jeg ligesom lidt tvunget til at forholde mig til, hvad jeg gerne vil være. Jeg havde i lang tid tænkt over, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at være gymnasielærer. Så derfor var mit tilvalg jo barberet ned til at ligge inden for gymnasiefagenes række. Jeg tog så til tilvalgsdag, og så fandt jeg egentlig ud af, at mit valg stod mellem idræt og historie. Efter tilvalgsdag var jeg ret sikker på, at jeg ville gå med idræt, fordi det lød bare til at være virkelig fedt. Og jeg var lidt træt af, at over på nordisk var det lidt teoritungt, og jeg trængte egentlig til at lave noget andet. Og så tænker jeg, at idræt, det kunne være en god mulighed for at prøve det, og så kunne jeg jo blive gymnasielærer i dans og idræt. Jeg brugte faktisk en sommer på at læse fysik op på B, så jeg kunne opfylde adgangskravene til idræt. Og det var virkelig en stram sommer for mig, men jeg kom igennem og tænkte, det er fint. Men efter det, så begyndte jeg så egentlig at tænke lidt videre over mit valg, og hvad det egentlig kunne åbne op for i forhold til min faglige profil. Og så var det, at tvivlen meldte sig igen, og begyndte egentlig at overveje, hvilke døre historie som tilvalg kunne åbne for mig. Jeg har egentlig altid vidst, at jeg godt kunne lide at formidle, og at jeg enten kunne undervise eller lave noget andet formidlingsarbejde. Og så tænkte jeg over, at med historie som tilvalg, så ville jeg jo kunne arbejde på museer eller i den gamle by, eller med noget i den dur. Og ja, jeg har altid haft en passion for historie. Jeg tror nærmest, det løber i mine år. Så det var også noget, der kom ind over der. Dertil så kom der det med, at hvis jeg skulle vælge idræt som tilvalg, så ville det udvide min uddannelseslængde med et semester, fordi jeg skulle have en rammeudvidelse. Så der var også nogle praktiske ting med idræt, som trak det lidt ned, som jeg også havde med i min overvejelse. Så det, der egentlig gjorde sig gældende, det var, hvad kan de her ting åbne op for, og hvad er det, jeg egentlig gerne vil? Og så var det, at valget det faldt på historie. Og i ansøgningsprocessen, der valgte jeg nok om og slettede ansøgninger og ændrede prioriteringsrækkefølge sådan en 8-9 gange, fordi jeg var så meget i tvivl. Og jeg tror egentlig også, det var lidt tilfældigt, at det lige endte med at lande på historie. Men jeg har det godt på historie, jeg er glad for det. Det tror jeg egentlig også, jeg ville have været over på idræt. Det der er med ens tilvalg, det er, at det er med til både at styrke og udvide ens faglighed. Så det var lidt om, hvordan jeg valgte mit tilvalg. God fornøjelse med at vælge dit.